udløsning af. Den er stærk. Den er stærk. Dang! Nej, jeg var ikke ondt af, men... Kan du grine din far? Hvad så, Helle? Ej, det var det stadig ondt. Øj, der kom helt. Hvad så, du var der? Det er sjovt, eller hvad det er? Det er så dumt. Ej! Du klarer det godt, Camilla. Jeg synes, du klarer det godt. Dennis, han er færdig. Hvorfor var det til at gå ondt, når du skal gå så lidt hen med dig? Nu skal han ikke med. Tarmen er væk. Man siger jo, tarmen er væk. Tarmen forsvinder. Ja, det er ikke tid til jokes nu, Kasper. Jeg tror ikke, det var nogen gode idé med det. Cola? Ja. Gør det ikke det? Mælk. Jeg filmer, der er ikke nogen i kamera. Vi kalder ham for Bubber. Ja, det er. Uber 2. Oj! Se. Du er klar. Ja, og de hovedpersoner forsvandt. 2 minutter tog det.